Hej alle sammen. Jeg vil gerne lave sådan en make-up samlingsvideo, fordi at lige nu der keder jeg mig ekstremt meget. Klokken, den er... Hvad er klokken, Frit? Klokken, den er snart 4:15. Jeg vil gerne lave en make-up samling, og ja, jeg vil gerne lige hurtigt gå igennem mine børster. Mine make-up børster er jo min yndlingsglas, som er min moustacheglas. Jeg er rigtig, rigtig glad for moustache. Det er mest dem her, der har det her, som de ser sådan ud. Det gør alle de andre faktisk også. Dem kan jeg bruge, de er helt vildt bløde, og de er bare dejlige. Kassen her, den er, ved jeg faktisk ikke, hvor der er fra. Jeg har 2 andre kasser. Nogle i større, og så en der er mellem. Og grunden til, at jeg har dem, det er faktisk, fordi jeg fik min konfirmationsgave, sådan, hvor der var nogle sange. Men ja, den første ting, jeg har, det er den her Nivea Soft. Det er bare en Nivea Soft creme. Den er helt vildt god. Den er altså ekstremt god. Den kan jeg faktisk godt anbefale. Den er købt i Matas, hvis det er sådan, jeg skulle vide det. Okay, så har jeg min æreslæbepomade, og den er blevet bidt i, og jeg hader min hund. Prøv at se, den er bare blevet bidt i. Og så var der jord i dem her, og jeg skal virkelig have det ud også. Men heldigvis, så var det ikke noget inde i. Okay, men det her, det er bare i Sweet Mint. Og det ser sådan der ud. Den er jeg rigtig, rigtig glad for. Den bruger jeg rigtig, rigtig meget nu, når det er sådan, det er bare neutralt vejr. Det næste ting, det er bare make-up over det alt på den. Det er bare virkelig klamt. Jeg skal så have det af, men det er sådan en natural matte make-up. Som sådan cover 70 vanilje. Men det er sådan, den er fra Manhattan Clearface. Og den er købt også i Matas. Så er der lige nogle børster her, jeg lige kan tage frem og vise jer. Fordi nu fandt jeg dem lige alle sammen. Og som I kan se, er det også alle sammen dem her med den her farveform. Der er en skråbørste, en sådan okay stor en, og den her, det er den, jeg bruger til bare sådan øjenskygge over hele øjenlåget. Så det er mindre ind til, hvis det er sådan, jeg skal lægge den sådan på bare øjenlåget. Sådan. Og den her, den bruger jeg til at blande concealer med. Jeg har den her til min øjenbryn. Og så har jeg den her store her til den der Manhattan Clearface. Okay, det næste jeg har, det er en Garnier Skin Naturals Pure Active. Jeg kan ikke sige det næste, jeg tør heller ikke sige det. Jeg har faktisk øvet mig rigtig meget på at sige det, men ja, den er også købt i Matas, og den er altså rigtig, rigtig god. Den kan jeg altså også anbefale. Det næste ting jeg har, den er også fra Matas, det er en concealer. Og den her concealer er også bidt i. Jeg hader bare min hunde. Men det her, det er så ved min far, den er blevet bidt i. Det er jeg bare sur over. Det er Superstay 24 Hours Concealer Correcting No, som er fra Maybelline New York. Så har jeg min concealer, som jeg bruger under mine øjne. Og den er fra e.l.f. Og det er sådan en Under Eye Concealer and Highlighter. Og det er nummer Light Glow. Så har jeg min egen lip scrub, som der er i sådan en stor bøtte her. Som er gul. Jeg selv har lavet. Og den er egentlig god. Den lugter af plastik, og det er lidt ulækkert. Men den er altså rigtig, rigtig god. Og ja, den har jeg bare selv lavet. Det er ikke så meget at snakke om den. Så har jeg min puder, som er Stay Matte fra Rimmel London. Og den her, det er nummer 007 i Mohair. Så har jeg nogle læbestifter hernede, jeg faktisk ikke bruger. Ja, jeg har 3 læbestifter. Og de er alle sammen ukendte. Så har jeg en mascara, som er fra Maybelline New York. Det kalder sig Volume Express, som der står her under den, at det er A16. Und børsten ser sådan ud. Og den er også købt i Matas. Så har jeg min mascara, som også er fra Maybelline New York, og det er The One by One Volume Express. Og det er sådan en satin black. Satin black. Jeg ved faktisk ikke, om det er satin eller hvad det hedder. Det står der. Og den børste er lidt underlig til forskel for de andre, synes jeg. Den er sådan meget stiv i det. Okay, det lyder underligt, men den er sådan meget hård i det. Den er også købt i Matas. Så har jeg min anden. Æreslæbepomade. Og den her, det er Lemon Drop. Og jeg skal bare lugte af den. Det er den der har det der SPF 15, eller hvad det er. Jeg ved ikke, hvor meget der er i, men
Den skal jeg bruge, når det sådan, det bliver sommer. Som det forhåbentlig snart bliver. Men ja, den er også købt i Matas. Så har jeg min M Cosmetic kabuki børste, som er lidt handicappet. Pink. Og det her det er nummer 08. Og den er bare så blød. Jeg elsker den. Den er som sagt også købt i Matas. Så har jeg min Lover Mascara, som der bare er den bedste mascara i hele verden. Det synes jeg i hvert fald. Det er Clinique High Length Mascara. Som jeg nok tror, I alle sammen kender nu. Det er den der sjove børste. Der er også grøn på børsten. Så lidt sjovt. Den er virkelig god. Den giver bare ens øjenvipper ekstra volumen, og det kan jeg godt lide. Jeg bruger den til dagligt, og jeg bruger ikke rigtig så meget af den, fordi den holder bare så lang tid. Så ja, den er bare virkelig, virkelig god. Den er også købt i Matas. Jeg har en øjenbryns cutter. Sådan en til at fjerne hårene her med fra Matas. Jeg har en øjenvippebukker, som ikke er fra Matas. Den er fra Fakta. Så har jeg en lipgloss, som er ukendt. Jeg fik en fra min mors arbejde. Det er en, der står til kvinder med begge ben i næsen. Så har jeg en mascara, som jeg overhovedet ikke bruger. Det er Maybelline New York Mascara The Final Lace. Og det er bare en grøn en, og jeg gider ikke til at vise børsten, fordi det er bare sådan både en. For Matas. Her har en Gush 008 Silver Screen Velvet Touch Eyeliner Waterproof. Okay, så har jeg 2 parfumeprøver som det sidste. Det første det er Dreams by Isabella Christensen, som egentlig lugter godt. Og det næste det er Lady Gaga Fame, som nok er min yndlings, tror jeg. Og det kan jeg faktisk ikke huske, hvordan lugter den. Ej, gud. Okay, det er helt klart min yndlings. Det her det var så min make-up samling. Jeg håber, I nåede videoen, og ja, bare skriv i kommentaren, hvis jeg har nogle flere forslag til videoer, hvis det er sådan, at jeg løber tør. Og at I nød videoen. Vi ses bare i min næste video. Hej hej!